Kirse Liebfrau. Episode 6. Med et enkelt spark åbnede han døren til kontoret. Gulvstøvet vivlede op og blev tydeligt i solstrålen fra den opstående sol, der skinnede gennem lokalet fra vinduesvæggen bag skrivebordet. På skrivebordstolen sad Kirse bundet og kniblet. Hun var ildrød i hovedet af raseri, og hun vred sig gevaldigt i ræbet. Væsede hun gennem sokken, hun havde fået i munden. Vodka skyndte sig hen til hende og løsnede hendes ræb. Hvad i kobbels navn har du rodet dig ud i? Brølede hun, så snart hun havde fået kniblen ud. Og hvorfor skal det gå ud over mig? Rolig, svarede Vodka og gjorde en håndbevægelse. Jeg ved ikke engang, hvad det er, som der er sket. Fortæl mig, hvad der foregår. Kirse hentede en olie fra skrivebordsskuffen og smurte sine mekaniske arme. Ved du ikke, hvad der foregår? Æggelhullet var her med sit svinebæst. Hvorfor er han egentlig ude efter dig? Det var det, jeg kunne lugte, mumlede Vodka for sig selv, men svarede så højt. Jeg har kun mødt ham en gang. Jeg anede ikke, han var ude efter mig. Jeg ved ikke engang, hvem han er. Ved du noget om ham? Tag lige en flaske fra skabet, sagde Kirse og trak en stol hen til bordet. Så skænkede hun til dem begge og så på sin ven. Han er ikke et menneske. Han er en skabning. Han blev bygget i 1212 af alkymisten Albrecht Sodmager. Han gjorde ham så hæslig, at han kunne skræmme nysgerrige naboer bort. Albrecht Sodmager? Var det ikke ham med hestbryggeulykken? Hele fabrikken blev opslugt af karnumforurening, og man måtte evakuere 4 boligblokke i Saberkvarteret. Ja, ham. Æggelhullet var fremstillet til at skræmme folk bort fra fabrikken. Han var der sammen med Albrecht Sodmager, da ulykken skete. Albrecht døde. Men karnumforureningen gjorde æggelhullet til noget endnu værre end den var i forvejen. En grusom, grådig og hensynsløs morder. Jeg tror, han arbejder for Mester Dine. Eller i alle tilfælde har arbejdet for hende. Kirse løftede det ene øjenbryn og tændte en cigar. Din Dine! Den store mand nikkede. Undskyld mig, men hvis din Mester Dine har hyret æggelhullet, så er hun ude i noget rigtig skidt. Er det hende, der har sendt ham efter dig? Vodka knippede øjnene sammen og betragtede Kirse for en stund. Så rystede han på hovedet. Nej, det må være hans egen agenda. Kirse lå højt. Jeg har ikke tal på, hvor mange der gerne så dit hoved på et fad. Der må være et utal af fjender, der kunne have hyret ham. På det tidspunkt fik Kirse øje på Kantorka. De mekaniske fingre klikkede mod glasset i hendes hånd, før hun pegede. Og hvem er så det? Vodka vendte sig mod sin følgemøde. Det er Kantorka. Vi fulgtes i toget. Faktisk tog jeg hende med, så du kunne give hende et job. Hun mangler penge. Kirse stirrede indgående på kvinden. Du er vist ikke helt almindelig. Er du på flugt? Kantorka nikkede. Kan du lave mad? Jeg mangler en kok. Den ældre dame rystede på hovedet. Jeg har aldrig prøvet det før. Kirse lo. Har du aldrig lavet mad? Da jeg var ung, svarede Kantorka. Men det er nu længe siden. Kirse satte oliekanden tilbage og tørrede armen af med en klud. Så kan jeg kun tilbyde dig rengøring. Det er beskidt og hårdt, og det giver kun 20 runkler om måneden. Det var ikke meget, udbrød Vodka. Det er, hvad jeg kan tilbyde, svarede Kirse vrissent. Undskyld, det var ikke ment på den måde. Og hvad med dig, Vodka? Hvorfor er du her? Vodka rejste sig og stirrede ud af den støvede rudevæg. Nede på gaden foregik en procession til ære for en obskur guddom og standsede trafik. Jeg skal til Nordenburg. Jeg har brug for en hurtig vej. Kirse rystede opgivende på hovedet. Du kan godt glemme det. Siden nærende maler overtog magten i Kurien, er alle veje mod nord lukket af. Også luftvejene, udbrød Vodka. Kurien har lukket alle grænser og forbudt enhver overflyvning. Jeg tror, de gerne vil undgå, nogen ved noget som helst, hvad der er på færde i den stat. Jeg har hørt, de deporterer halvblods til arbejdslejre, sagde Kantorka og gøs. Jeg har hørt en del værre ting end det, tilføjede Kirse, og skulle lige til at fortsætte, da Vodka afbrød hende. Men hvordan kommer jeg så hurtigst til Nordenburg? Kirse satte glasset fra sig og fyldte det igen. Solen var stået op og skinnede hensynsløst gennem vinduesvæggen ud til gaden. Jeg er bange for, at du enten må snige dig gennem Kurien til Triptagon, eller tage en båd fra Vindhavn. Vindhavn, vridsede Vodka. Det er jo helt tilbage til Noxius. Kirse nikkede. Ja, det er en lang vej, men en del mindre farlig end at snige sig. Hun stoppede midt i sætningen og smagte på tungen. Med mindre,
Med mindre hvad? Udbrød Bodka utålmodigt. Du kan prøve Gert. Han er troldmager. Og jeg ved tilfældigvis, han flere gange har været i Akken Mongul. Han vil helt sikkert kunne bringe dig dertil med en eller anden formular. Akken Mongul, det er den anden af Troldehavets to jættebyer. Ja, det ligger ved Troldepunkt. Det er meget tættere på, hvor du skal hen. Og du vil ikke få svært ved at finde et luftskib derfra. Jeg har aldrig været en jætteby før. Men du har nok ret. Hvor finder jeg troldmanden Gert? Pludselig rejste Kirse sig fra bordkanten med et sæt og lagde en finger for munden for at tysse på dem. Et øjeblik lyttede hun. Men snart kunne de høre det alle tre. Der lød ophidsede stemmer fra barn nedenunder, og så bragede et skud. Nu kan det være nok, udbrød Kirse og begyndte at skrue sin venstre hånd af. Hvem er det? Spurgte Vodka. Nogen du kender. Kirse tog en automatpistol frem fra skivebordskuffen og skruede den på armen som erstatning for sin manglende hånd. Så vidt jeg kunne høre, var de ude efter jer to, sagde hun og klikkede med automatrevolveren. De spurgte efter en mand i bare overkrop og en ældre dame. Det er vist ikke til at tage fejl af. Vodka rejste sig og trak sin nye pistol, som han allerede i tankerne havde døbt mor. Men Kirse lagde hånden på hans. Det er min kamp. Det kan godt være, det er jer, de efter. Men pottemunden er mit sted, og det skal de lære at vide. I øvrigt hjælper du mig bedst ved at skride. Så længe I er, vil de bare komme igen. Vodka tænkte sig om. Der var fornuft i Kirses ord. Hvad så med Kantorka? Kunne hun få det job, eller hvad? Hør nu, fristede Kirse. I kan ikke blive her. Tag en med dig, hvor du end skal hen. Find et andet sted. Tag bagdøren og se nu at komme afsted. Den store mand kom i syv sind. Han kunne ikke lide at efterlade Kirse alene med de bavianer nede i baren. Men hvad ville det hjælpe? Lad mig. Pludselig trådte Kantorka frem og lagde sin hånd på Kirses mekaniske arm. Et øjeblik så hun desorienteret ud, men flyttede så hånden til Kirses skulder, der stadig var af kød og blod. Det varede kun et øjeblik, så så hun på Bodka med et alvorligt blik. Bare rolig. Der vil ikke ske hende noget. Hvad i korpels navn laver hun, væsede Kirse. Men Bodka slog afværgende ud med hånden. Hans blik fandt Kantorkas øjne. De var lysegrønne og kønne, men først og fremmest blide. Jeg tror, hun har ret, sagde han så. Hvor er bagudgangen? Kirse pegede til højre og åbnede døren til trappen. Kom godt afsted, og besøg mig snart igen, men uden forfølgere, tak. Hvor finder jeg troldmager Gert? Han holder til observatoriet i Knirkegade 7. Se nu at komme afsted. Så forsvandt hun selv bag døren, og de hørte hende råbe faretruen af de nyankomne gæster nedenunder. Få sekunder efter lød der skud. Vodka så på Kantorka. Så må jeg vist hellere tage dig med mig, sagde han og greb hendes hånd. Hun smilede taknemmeligt, og han fornemmede hendes lettelse. Han så på hende et øjeblik, så knudede han hendes hånd og førte hende med til bagudgangen.